Den her gang, der kan jeg tale med gudskelov folk som dig, Mikkel. Velkommen til. Velkommen til. Tour de Håb. Ja, altså... Fortæl glad. Nu sagde jeg jo, at jeg kendte dig fra, ja. Fra Tour de Håb. Okay. Det er simpelthen fordi, at det var i Aalborg, hvor du var sådan interviewer. Ja. For Uffe Elbæk og nogle politikere der. Ja, det er rigtigt. Ja. Og det er egentlig Tour de Håb. Ja. Og det vil jeg egentlig bare snakke med dig om. Ja. Fordi at det der med, at du går ud for et parti, og så begynder at interviewe, det synes jeg er lidt interessant, fordi at, ja, nu ved jeg ikke, du har nok ikke helt en åben politisk holdning. Nej. Og så at du så går ind til de her partier, og så prøver at finde noget ud af dem, og så at vise det for partiet, fordi det var jo sådan en... Det var sådan noget, hvor du simpelthen, altså, du fik jo noget godt ud af det. Du prøvede at vise de gode sider på en måde. Nej, egentlig så skulle jeg være kritisk, og jeg havde en lyst til at være kritisk. Det var meget hyggeligt. Det var noget, jeg gjorde fuldstændig frivilligt. Det var Uffe Elbæk, der kom med sine tropper og skulle holde en fest i Aalborg. Og jeg har været meget kritisk over for Alternativet. Jeg ved ikke, om du selv er fra Alternativet. Ja. Ja, jeg har været meget kritisk over for jer. Jeg har sammenlignet jer med Trump flere gange. Jeg synes, det er præcis den samme sag. Trump kom jo frem i USA på, jeg tror også, jeg sagde det den aften. Trump kom frem i USA på at sige, vi vil noget nyt, vi vil noget andet. Og det sagde amerikanerne, det vil vi også. Og der oplevede jeg faktisk Alternativet op til seneste valgkamp, at uanset hvad fanden man spurgte jer om, så sagde I, vi har nedsat et udvalg, der finder ud af, hvad vi mener om det. Og det kunne man så få 9 mandater på. Og det synes jeg faktisk er tankevækkende, at vi åbenbart ikke er mere kritiske over for en bevægelse. Jeg synes, det var interessant, og jeg synes, det var spændende at prøve at komme der. Jeg gør det indimellem, når jeg bliver budt ud. Det kan være politiske partier eller meget andet. Jeg synes, det er super spændende at komme de aftener, for i virkeligheden at finde ud af, hvad er det, I gør. Hvad er det, der gør den her bevægelse interessant? Og jeg synes jo også, at Uffe Elbæk for eksempel er et spændende menneske. Jeg er uenig med ham på mange punkter, men jeg synes, jeg kan godt se, at han kan samle nogle ting. Men hvad er det, du synes, der var mærkeligt den aften? Jamen, det var nemlig det, at jeg ikke kunne... Jeg så dig nemlig ikke som en alternativist, som det hedder. Men det er egentlig bare konceptet med at du går ud og interviewer folk til sådan et meget... Det var meget sådan et parti. Ja, det må aften, man sige, det var. Fordi ja. Det var... Altså, jeg tvivler på, at der kom andre end folk, ja, fra Alternativet. Og det var jeg overrasket over. Fordi jeg havde fået at vide, det var lidt noget andet. Jeg havde fået at vide, at det skulle være et talkshow mellem mig og Uffe, hvor jeg skulle give ham røg, og han så skulle svare tilbage. Men så blev det noget ganske andet. Jeg har senere også talt med Uffe om det, hvor han også siger, at han var simpelthen træt. Det var en hård tur. De havde været rigtig mange steder. Og derfor blev det en meget, meget... Det var en meget lukket fest, og for mig et mærkeligt sted i virkeligheden at være. Når jeg absolut ikke er alternativ, og faktisk... er i modstrid med nogle af de ting, som I står for. Men du klarede det godt. Du klarede det godt. Tak for det, men det var jo, og det var en spændende snak, og det var for mig er det altid spændende at møde mennesker. Det er jo ikke, fordi jeg lægger navn til noget, det gør jeg under ingen omstændigheder, men at tage en god snak, og gøre det fuldstændig frivilligt, og tage ud og opleve nogle ting, det synes jeg er dejligt. Og jeg synes, det var en hyggelig aften. Jeg havde jo en god fest, og det var jo et dejligt sted, vi holdt det. Det var varmt, men det var en fantastisk aften. Og det der i virkeligheden var tanken, var, at vi skulle give hinanden modspil, men det blev det så altså desværre ikke så meget til. Det blev mere en hyggesnak. Ja. Hvordan kan det være, du er i Alternativet? Jamen, det er faktisk lidt sjovt, fordi det har faktisk ikke været så lang tid. Et år, tror jeg nu. Ja. Og det er faktisk netop det der lidt Trump-agtige, sådan, vi vil noget nyt, ikke ja, også? Ja. Og det siger Uffe egentlig også åbent. Første møde, jeg var til, var også det eneste, der skulle til, før jeg kom med i partiet. Og det var nemlig, at Uffe Elbæk kom op og holdt en tale, hvor han sagde, at Alternativet er et modspil. Alternativet er noget nyt. Og det er det også. Og det er derfor, at man ikke har svar til det hele, fordi man skal etableres jo. Og det synes jeg måske også... Jeg er enig med dig. Nu giver der lidt mening, men det er sådan jeg hørte det, at det ikke helt, det kan ikke helt, det er ikke helt i orden, at man bare kan sige, jamen vi har ikke mening på det. Nej, her for mig er det ikke nok. Ja, det er ikke godt nok, når Nej, man er ikke politisk. For mig. Og det synes jeg også, man ser meget mindre nu.
er helt fordi det er sådan. Ja, det ser man meget mindre nu, I så også nede på 3%, så det går den rigtige vej. Forstået på den måde, at jo mere I siger, hvad I er, jo flere falder fra. Og det viser jo lidt det bedrag, der i virkeligheden var op til sidste valg. Det er ikke jeres skyld, det er vælgernes skyld, for det er dem, jeg er sur på. Det er jo faktisk mærkeligt, at man kan få 9 mandater på at gå frem, uden at mene noget endnu. Det synes jeg er tankevækkende. Mm. Og det er derfor, jeg sammenligner med Trump. Det er faktisk overhovedet ikke noget med alternativet, fordi det er jo ikke jeres skyld, at danskerne gav jer den medvind. Men nu begynder I så at mene noget, og I begynder at have meget mere på plads, og derfor er I nede på 3%. det lyder helt underligt, når man siger det sådan. Men ja. det er rigtigt, fordi at så snart man, og jeg tror ikke kun det, den ligger på alternativet, den ligger på mange andre partier også. Det der med, at man siger, at man vil noget nyt, og man er et modspil, så får man automatisk lidt ekstra støtte, fordi at danskerne er helt, altså de fleste borgere er egentlig okay trætte af normen lige nu. Og de vil gerne se noget nyt og noget anderledes. Ja. Og det er meget, det alternativet spillede meget på. Trump spillede på sådan en, det er måske lidt mere konservativt, det der med, at vi skal tilbage til det gamle, eller sådan, vi skal passe på det, vi har. Ja. Og der er alternativet sådan, måske en lidt anden fløj end det. Ja, det er ikke fordi, jeg sammenligner jeres politik på nogen måde, det kunne ikke falde mig ind, og heller ikke hårpragt eller noget. Men det handler om, hvor meget der skal til for at vinde vælgernes gunst. Og der synes jeg måske, det var for let købt. Mm. Og næste valg, der synes jeg i virkeligheden, at alternativet spiller en rolle, fordi der ved vi, hvad I står for. Og derfor bliver det et reelt valg, og derfor også en mere spændende valgkamp, hvor man rent faktisk bliver prøvet på det, man står for. Det glæder jeg mig til. Og det glæder jeg mig også at se i den valgkamp. Ja. Fordi der er det synspunkter, man står på. Men lad os tale ungdomspolitik, for det er sgu da interessant. Hvad er det, der får dig ind? Nu har vi havde i nat nogen fra Rungsted Kyst, og nogen fra Rungsted Kyst Gymnasium, som sagde, politik, det er ikke rigtigt os. Hvad er det, der gør, at du lige pludselig bliver bidt af den politiske Brasil? Jamen, altså, politik har altid været interessant for mig. Jeg synes, altså, samtalen er det, der er det mest spændende, og debatterne. Og der vil jeg sige, at det, der egentlig solgte mig, det var altså, netop den der samtale om, i alternativet, der vi var sådan, jeg tror ikke, jeg ville være så bidt, hvis jeg var med i Radikale, som jeg også er. Lige så meget enig med, hvis ikke lidt mere på nogle af punkterne. Men det er det der med, at man kan diskutere det hele. Altså alt er op til diskussion, og man kan egentlig man har egentlig magten. Man har kraften til egentlig at ændre, hvad man vil. Måske ikke i det danske samfund, men i hvert fald i den lille klub, man har der. Og så kan den lille klub, man har, så gå ud og så prøve at ændre verden. Og det synes jeg er formidabelt, at man kan gøre sådan noget. Mm. Og det synes jeg er spændende. Altså nu er jeg jo så i Nordjylland, hvor vi ikke er særlig mange. Jeg tror vi er 3-4 aktive, ikke også? På ungdomsfronten i hvert fald. Mm. Og det gør så, at vi ser andre steder hen, og vi laver samarbejder med for eksempel European Youth North, hvor vi så prøver at få samtaler på tværs af det politiske. Og det synes jeg også er fedt, det der med, at man kan, altså man behøver ikke at snakke med folk, man er enig med. Nej. Altså man kan sidde, og så kan man sidde og have en samtale med en sufer og så en federalist. Altså det synes jeg er spændende. Mikkel, hvordan vil du forklare andre unge på din alder, at politik er i virkeligheden super spændende? For jeg går ud fra, at du har rigtig mange venner, der ikke synes, at det er overhovedet vejen at gå. Ja, og jeg er også utrolig, utrolig træls for dem, når jeg er til fester. Ja. Men det jeg simpelthen vil prøve at belyse, det er, hvordan altså naturen i politik egentlig er. Mm. Fordi alt er politik. Ja. Det kan være det her bord eller den her samtale. Ja. Det er politik, og man kan, og det kan man egentlig forme, som man vil. Ja. Man kan simpelthen vælge at sige, ej, nu vil jeg ikke have, at bordet skal være grå, så det forbyder vi i Danmark. Eller vi har sådan en leg, hvor det er sådan, hvor man kommer med et eller andet vildt koncept, ikke også? Og så skal man sidde og debattere mod sådan en stoleleg, politisk stoleleg hedder det. Og så bliver der råbt, Vi forbyder alle venstrehåndssakse. Og så fordi at stolene blev taget ind mig, så endte jeg imod, og jeg er venstrehåndet. Så jeg skal sidde og debattere imod det.
Og det synes jeg virkelig belyser, hvordan det egentlig er politik generelt. Det der med, at man kan... Altså, ja. Så det der med, at man kan ændre alt, det er det centrale for mig. Og så er det egentlig også spændende at høre folk snakke. Debatten i aftes, for eksempel, der Morten Østergaard mod Messerschmidt. Altså, det synes jeg er spændende, fordi vi blev sendt af vores gymnasie herud til folkemødet. Hvilket jeg synes er vildt fedt, at man som gymnasie støtter op om det her. Ja. Men så går vi derud, så står vi og snakker om, hvad der egentlig bliver sagt. Og så kan vi hurtigt blive enige om, okay, der bliver faktisk ikke sagt særlig meget. Nej. Og det der med, at man egentlig lytter til hinanden, og prøver at finde ud af, hvad hinanden siger, hvad hinanden mener. Det er i hvert fald de to punkter, der er det mest centrale for politik og mig. Jeg ved ikke lige... Det er nok ikke lige for alle, og det kan man også se på at, hvad er det, 4% af den danske befolkning er med et parti. Ja, ja. Men en ting er at være med i et parti, det kan jeg godt forstå, at det måske er et stort skridt. Det, der generer mig, eller i hvert fald, jeg synes, det er en nød, vi bliver nødt til at knække, det er, hvordan vi kan få flere unge til at bare en lille smule interessere sig for politik. Bare en lille bit smule, så de i hvert fald ved, hvad de skal stemme til næste valg. Fordi ellers så har vi rent faktisk nogen, som kan blive påvirket af en valgkamp, og jeg går ud fra, at du kan være enig i, at hvad der foregår i en valgkamp, skal man i virkeligheden ikke lytte til, men at man skal måske beslutte sig med, man skal jo have et ståsted, man skal have et eller andet, man er. Og hvis ikke man har det på forhånd, så bliver selv en valgkamp jo udholdelig at lytte til. Altså, hvordan fanden kan vi få banket lidt politik ind i de unge? Heldigvis er vi gået væk fra det der med, at man, også som politisk samfund, vi er gået væk fra det der, det der med, til næste valg skal jeg have gjort det her, altså, ja. de har løfter. Som ungdom, jeg tror ikke, vi er i en sådan krise. Fordi sådan er det altid, i nyere tid i hvert fald, det der med, at den nye generation, der lige skal ind og vælge, ikke også? Hvad fanden gør vi med dem? Og på en eller anden måde falder det på plads alligevel. Men vi skal gøre noget. Fordi at, hvis vi ikke gør noget, så går det den anden vej. Så hvis vi gør det som nu, så kommer det til at ligne alle de andre år. Men hvis vi tager sammen og så siger, okay, nu har vi nogle fede kampagner. Vi har noget, vi har nogle debatter på skolen. Og det tror jeg er centralt. Det der med, at man går ud til den enkelte og spørger, hvad mener du? Fordi at når man finder ud af, okay, hvad mener den her person? Så kan man spille af det, og så kan man egentlig begynde en debat. Og ud fra det, så tror jeg, at man kan fange mange mennesker. Det der med, at man viser dem, at det centrale i politik, det er egentlig meninger. Og hov, den har du egentlig også. Og så kan man spille videre på det. Så det jeg tænker, er noget af det centrale. Det der med, at vi kommer ud til folk og snakker. Altså, fordi vi har et problem. Altså, jeg holdt på en simpel gymnasium, holdt jeg sådan et vælgermøde, fordi jeg tænkte, hvorfor har vi ikke det på vores skole? Hvorfor kommer de ikke ud og snakker til os? Ja, ja, så blev jeg en smule sur, og så gik jeg op til, så gik jeg ned til pedalen og sagde, jeg holder det her møde. Ja. Så inviterede jeg, tror det var, hvad var det, 11 stjernepolitikere, der kom, ikke også? Lasse Frimann og Camilla Bundgaard og en masse gode politikere, som i hvert fald nogle af de store i Aalborg. Og så sidder jeg der, og så kommer der tre fra skolen, udover dem, jeg hed med. Ja. Og så en fremmed, som jeg ikke har mødt før. Men det er det, jeg bekymrer for. Og når jeg, nogle af de unge, jeg taler med, det er meget, meget forskellige, fordi ungdommen er jo for pokker meget forskellige, ligesom vi voksne er, eller hvad jeg nu er. Også gamle. Noget af det, jeg i hvert fald lægger mærke til, det er, at mange af dem får deres nyheder fra for eksempel Facebook. Det vil sige, at det er de ting, der lige bliver delt måske der, som de har ikke en grundlæggende bred nyhedsvifte, men får bare det vigtigste af at vide. Og det gør jo i virkeligheden, at du ikke er orienteret nok, eller ved nok til at kunne tage politiske beslutninger. Det bekymrer mig sgu. Ja, og det kan jeg egentlig også godt forstå, fordi at, altså... Facebook, det er den letteste vej, altså for unge, fordi det er der, hvor du er hele tiden, fordi det er spændende. Jeg griner en gang imellem der, og så, altså informationen, som vi sidder lige overfor nu, for eksempel, de skal simpelthen få deres røvgear, altså de skal begynde
at komme med et eller andet, som kan fange folk. Og det tror jeg faktisk er humor. Og det er lidt, du ved, paradoksalt, det der med, at man skal underholde folk, ikke også? Men man skal også prøve at få noget sådan, altså man skal også komme med noget seriøst information. Det tror jeg sådan komikere gør faktisk okay godt. Michael Schødt for eksempel. Og det gør han også over Facebook. Så det handler egentlig om bare at nu skal jeg prøve at lade være med at skubbe alt ansvaret over på aviserne, fordi de er jo heller ikke perfekte. De er jo også farvede. Så det er ikke en løsning bare at sidde og læse informationen, hvis altså... Nej. Så skal man... Altså, det er jo faktisk meget arbejde, ja. hvis man skal være ordentligt informeret. Så skal man have fat i et par aviser, ikke? Altså, det, man må det, jo heller ikke få sin viden fra Michael Schødt. Det er jo helt håbløst. Nej. Fordi det, altså, i USA, der har de The Daily Show, der er rigtig mange unge mennesker får faktisk... Det er deres primære nyhedskilde. Jeg tror, det er 87% af de unge i Amerika, de har Daily Show som primære nyhedskilde. Hold da kæft, ikke? Og der må vi jo aldrig komme til, og jeg ved ikke, hvordan vi skal knække noget, men vi bliver nødt til at samarbejde om det. På tværs af alle partier, og ungdomspartierne bør tage det alvorligt. Ikke for at få folk til at... Jeg synes, mange ungdomspartier handler om at værve folk. Lad os nu droppe det et kort øjeblik, og prøve at finde ud af, hvordan vi kan samarbejde om at få de unge til at forstå nyheder, og få de unge til at forstå, hvad politik er. Hvad de så vælger derefter, det er interessant, og det må vi altid. Så kan I kæmpe derefter. Men tænk, hvis vi kunne gøre folk mere politisk interesserede, eller bare interesserede i verden omkring. Vil du hjælpe med det? Det vil jeg. Jamen, det er super, så aftaler vi det. Det gør vi. Godt. Tak fordi du kiggede forbi. Det var en fornøjelse at snakke med en ungdomspolitiker. Du er faktisk den første ungdomspolitiker, der har været. Så dejligt at se dig, og tak for gode spørgsmål. Og vi har lovet hinanden noget her. Vi bliver nødt til at arbejde for, at de unge får en grundlæggende forståelse for politik og også for nyheder. Vi er nået nu. Lige præcis om et kort øjeblik her, er vi nået et døgn. Vi har altså siddet nu i 24 timer og talt med folk og holdt foredrag uafbrudt. Det er lige præcis det, der er min gamle rekord, så alt fra nu af er en overskridelse. Så det kan man godt smile bare en lille smule af, det her i hvert fald tænkt mig at gøre. Tina Schultz Larsen kan jeg lige slutte med, inden vi har pause. Det har vi jo altså her kl. 10 til 10.05. Tina Schultz Larsen spørger, hvad skal du bagefter forsøget? Spørger min datter på 8 år. Jeg tror, hun vil høre, om du skal sove eller feste. Jeg kan love dig for, at jeg skal to ting. Først skal jeg have en svanekebajer, og derefter så falder jeg om og sover lige præcis til i morgen, når vi skal pakke ned.